Så man starter med at vende batterier ved at banke her på, ganske let. Og så masserer man det cirka 10 gange eller sådan noget. Så masserer man her på kravepunktet, der er man ofte rimelig øm. Hvis man ikke er, så er man enten følelsesløs eller fuld harmoni. Så kan man så selv bedømme, hvad man er. Ja. Så siger man så sætningen, hvad problemet er. Selvom jeg elsker mig selv, så elsker jeg mig selv. Selvom jeg elsker mig selv, så elsker jeg mig selv. Selvom jeg elsker mig selv, så elsker jeg mig selv. Så her og hvad, det ser man bare. Og der kan man bare sige essensen på de følgende punkter, at elsker mig selv. Elsker mig selv. Hold af mig selv. Elsker mig selv. Jeg er ikke for nok. Elsker mig selv. Elsker mig selv. Træk mig vejret dybt. Elsker mig selv. Så er det punkt her. Og så siger man egentlig bare det rundt omkring. Eller bare fokusere på det. Så har man egentlig taget en runde. Så mærker man så lige efter. Er det svært eller nemmere at sige nu? For eksempel.